Dette er gasforsøg, ændring i tryk og volumen. Nora Christensen og Oliver Gjelstrup. Formålet med dette forsøg er at finde konstanten ud fra Bollmann-Olles lov. Vi skal isolere den ved hjælp af at kigge på ved at ændre trykket og volumen og kigge på ændring i det. Ja, halløj. Det var Oliver. Vi har idealgasloven her, og så skal vi, den bruger vi så til at omskrive til Bollmann-Olles lov senere. Men det er, at vi har trykket, og så er det gange med mængden af volumen, vi har i den her gas her. Og så er det stofmængden, og så er det gaskonstanten, og så er det temperaturen. Og så derefter så isolerer vi trykket for at få Bollmann-Olles lov, som er N gange R gange T divideret med V. Eller V i minus første. Ja, For samme resultat. det er også det, jeg viser. Ja. Ja. Og egentlig, og hvis vi, det er sådan set det for teorien, det er bare, at og hvis du vil have enhederne, så er det Pascal, kubikmeter, mol, den her er joule per mol gange Kelvin, og så vores temperatur selvfølgelig også målt i Kelvin, fordi det er det mest præcise. Ja. Det er dig. Opstilling. Okay, vi har en sprøjte, som lige her på billedet. Så har vi et rør, og så har vi så et måleapparat, der sidder lige her, som så sender nogle data ind til... Nej, måleapparatet sidder rigtig præcis hernede. Det er ikke på billedet. Nej. Ja, og så tager vi den her sprøjte her, og så trykker vi på den, så den bliver skubbet sammen, så vi reducerer volumen. Ja. Og det måler, så sender det så selvfølgelig data til computeren, og så der skal vi jo have passord på den her computer, for at vi kan få dataen derpå. Det er der, hvor vi selvfølgelig har fået vores resultater. Ja. Det er så de resultater, vi har fået, og det her nede, det er så... Ja, det her det er alle vores resultater vist. Og nogle af dem står der 2 gange, det er fordi vi har det 2 forskellige grafer egentlig. Ja. Så har vi resultatbehandling her. Når det er, du bare putter dataen ind direkte, så får du, hvor at du siger, at vi tager selvfølgelig, at vi siger, at x er V'en, og så siger vi, okay, det her det er bare en konstant, som vil være vores A-værdi i den her situation, siden at N og T bliver holdt konstante under forsøget. Og R er konstant i forvejen. Så vil vi få, at den bliver sådan der en logaritmisk graf, siden at vores x er at dividere med hvad der står øverst, som er vores A-værdi. Men så tager vi og siger, okay, vi sætter vores x-værdi i minus første for at få en lineær graf, så vi kan isolere vores v-værdi ved at, så kan vi se her på, at den vil se sådan her ud. Og så skriver jeg selvfølgelig, at ja, det her det er jo bare lige min A-værdi, så jeg kan bare skrive A her. Ja, og så ganger det så med B, siden at vi har flyttet den ud af tælleren, som er vores x-værdi. Det er vist egentlig det for resultatbehandling, men vi får konstanten, det er vores A-værdi der, den kan vi få der, den kan vi se der, den er 3743,3. Yes. Og vores R er ekstremt god, og den her linje har ikke nogen B-værdi. Ja. Når det kommer til rigtigheden af det her, kan det diskuteres. Vi har nu overensstemmelse i forhold til, hvad konstanten
hvad den konstant, vi har fået, er, og i forhold til, hvad den konstant, vi skulle have fået, er. Der. Okay. Så den konstant, vi skulle have fået ud fra teorien, vi kan starte med den konstant, vi har fået, som der var 3743,3. Hvor at hvis man bruger det her regnestykke, hvor vi har taget alle de givne værdier, altså R, N og T, N som der er lige med N som der er lige med 0,029 gange Beregningen er lavet i gram per mål. ja, nej, det er rigtigt. Så der er 29 selvfølgelig, fordi det er gram per mol. Gange 29, så der gange R, som der er 8,31. Og T, som der er 20. Hvilket burde være Stuetemperatur. hvilket er stuetemperatur, men det burde være 273 minus 20, fordi vi skal have det i Kelvin. Det er plus 20. Plus 20, fordi det er i Kelvin, det er rigtigt. Det giver så 4.819. Det er lige det giver 4.819. Som der igen ikke stemmer helt overens med vores konstant. Den procentvise afvigelse er specifikt det er 4.800 og Du skal beregninger. Bare skal du tage. 4.819. Så der er vores start, så der er vores reelle værdi minus 3, det er faktisk 0,8 mener jeg. 4.000,8 minus 3.743,3 over 4.819,8, og det er så lige med, de er lige omtrent 22,3% afvigelse, hvilket er en relativt stor afvigelse i forhold til, hvad man kunne forvente, som der normalt vil være lige omkring de 5%. Det her kunne skyldes måleusikkerheder i for eksempel udstyret, fordi der ikke var tæthed i slangen, som der er brugt. Eller det kunne skyldes det, at der er blevet brugt 20 grader Celsius i stedet for det tilsvarende i Kelvin. Det ved jeg ikke. Sådan der. Alt i alt er der nogle unøjagtigheder i det, som der er foregået nogle unøjagtigheder, når det kommer til resultatbehandlingen, og muligvis også i forhold til selve målingen af indsamlingen af data i dette forsøg. Det var alt.